Velkommen til folkens. I dag der har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan man køber Mixicoins. Det er ikke lige lidt for alle, som I kan se, men altså, ja. Jeg synes lige, at de skulle vise det alligevel. Ja, jeg har også lige skrevet ned til alle dem, der ikke har deres højtaler til at virke. Men altså, jeg forklarer, hvordan det foregår. Hvad som er her. Vi starter selvfølgelig med det mest enkle. Og det er jo helt klart at gå ind på Mixicoins. Svært at optage eller at købe Mixicoins, hvis I ikke er en. Så nu går vi derind. Mixi selv har jo fået en opdatering, at man skal normalt logge ind. Nu har jeg så online her imens, så det går. Men når jeg kommer herind, så helt op, der er der det der Mixi Lotto, Community og Home. Men der er også den, der hedder Shoppen. Der så skal I trykke på den her Shop. Eller Shop. Så kommer jeg ind på den her side her. I skal ikke se, at jeg har minus 800 Mixicoins. Det er fordi, at jeg har købt nogle, men min bank håber at tage min betaling tilbage. Af en eller anden mærkelig grund. Det ved jeg nu ikke helt hvorfor. Jeg har prøvet at skrive til dem, men de siger bare, at de mener med kreditkort og havet der. Men det var det altså ikke, men altså, ja. Det var faktisk ikke, hvad hedder det, meningen jeg skulle have dem, men jeg fik lov til at beholde mine ting, hvis så bare blev med minus så det er fint, men altså, der er 4 forskellige pakker. I kan se, der er den til 25 kroner. Og så er der den, skal vi se her, jeg kan lyse til masser af hovedet. Og så er der den til 40 kroner, og den til 80 kroner, og den til 160 kroner. De andre, de koster lige 5 kroner mere, men det er mest på grund af portoen, altså det koster at fragte pengene frem og tilbage fra PayPal. Når jeg kommer ind på PayPal, så ved jeg ikke, om I alle sammen har en PayPal, det tror jeg ikke I har, men der skulle stå videre stille. Men hvis det er, så kan I bare lave en. I skal bare, så alt det der op, og så, skal I også, indtaste alle nye informationer. Men jeg lover jer 100% at PayPal er den mest sikreste betaling til nogensinde. De har brugt hele verden over, og der er flere millioner, der bruger det. Det lover jeg. Hvis det ikke er, så må I simpelthen bare, altså, så må I få min PayPal kreditbetaling. Det lover jeg, det her det er sikkert. Hvis du allerede har en PayPal, så får du bare betale med min PayPal-konto. Og så skal du så bare indtaste min mere din konto. Så det er nemt nok. Men altså, hvis I ikke har, så er I selvfølgelig nødt til at lave det. Det giver sig selv. Men ja, så skal I bare se. Når jeg så har betalt det, så skulle der stå sådan noget med betaling gennemført, eller sådan noget lignende. Og så skal du være sikker på, at det er betaling. Det kan du gå ind på din PayPal-profil, og så gå ind under transaktionshistorik. Det kommer jeg op i en anden video om, hvordan man administrerer PayPal til betaling og sådan noget. Den kommer nok til at løbe. Men ja, så går vi tilbage til Mixicoins. Vi kommer ind på deres forside igen, eller din forside, som det er. Og så går jeg ind på shoppen igen. Så der hvor jeg havde, der stod 800, eller minus 800 Mixicoins, der skulle jeres, hvad I nu har købt, stå. Du har lige nu, hvad jeg har købt. Så herovre på den anden side, der er der den her lille linje her, eller, ja, lige her. 4 forskellige. Den hvide, det er VIP, den 0, 20 Mixicoins. Den anden, det er den blå, det er Pixie. Så kan du se, hvor meget det koster, og der står der meget. Og så den hvide farve, det er selvfølgelig også. Og med den grønne, det er alle de der arts. Ja, jeg håber, I fik lært alt det spil. Vi ses derude.